bedtime routine in Danish. Swipe for more. Jeg er træt. Jeg er dødtræt. Jeg gaber. Jeg gaber. Jeg børster tænder. Jeg børster mine tænder. Jeg fjerner min make-up. Jeg vasker mit ansigt. Jeg tager nattøj på. Jeg tager nattøj på. Jeg skriver dagbog. Jeg lytter til en lydbog. Jeg lytter til en lydbog. Og jeg lægger mig til at sove. Hvad gør du hver aften, før du går i seng? Skriv det i kommentarerne. If you haven't already, sign up for my free online Danish class for intermediate learners on Monday, 10th of March at 7 p.m. Copenhagen time. Just click on the link in my bio to sign up now.